Okay, jeg skulle lave opgave 10, og først så får jeg den her matematiske model givet, og det skal så sætte ind i en graf. Og her der bruger jeg GeoGebra til at tegne grafen for mig. Og så husker jeg lige at sætte parenteser alle de rigtige steder, når der opløfter tal i minustallet. Og så kan jeg se her, at her vil opnår dens maksimale østrogenkoncentration i blodet, og så falder det efter hvor mange timer der er gået her. Yes. Og så skulle jeg bestemme, hvor meget af østrogenkoncentrationen i blodet der var efter 20 timer. Og der satte jeg bare 20 ind på CT's plads her. Jeg satte det ind på T'ets plads. Sådan så det var, at vi sagde CT er lige med 67 gange E opløftet i minus 0,041 gange 20 minus E opløftet i minus 3,1 gange 20. Og derefter så fik jeg så 29,5 picogram per millimeter. Jeg brugte simpelthen bare min lommeregner til at regne det ud. Så yes. Og derefter så vil det sige, at efter 20 timer, så vil der være 29,5 picogram millimeter i blodet. Yes. Og jeg har valgt at lave opgave 1 i stedet for opgave 10C, da jeg ikke var sikker på, hvordan man lige gjorde det. Så her har jeg sagt, skulle jeg løse ligningen 3x minus 7 lige med 5. Og her der gør jeg simpelthen bare det, at jeg plussede med 7 på begge sider, så jeg fik isoleret, så jeg er tættere på at isolere x, og her fik jeg 12 så. Og så for at isolere x helt, der dividerer jeg med 3 på begge sider, og derefter fik jeg 4. Så x er lige med 4.